Thomsen, og neden er Rødt Hjørne. Vi er kommet til kamp nummer 18. Rødt Hjørne, Suhaib Sahin og Ming Hun Roskilde. Vi skal møde Blåt Hjørne, Morten Schmidt Sørensen, Saft Musaik. Kampen er minus 86 kilo, 3x3 minutter.
Danmarksmester 2019 er Rødt Hjørne. Vi er nået frem til kamp nummer 19 i Rødt Hjørne, Humra fra Copenhagen Motorvej mod Blåt Hjørne, Rasmus fra Odense Motorvej.
vinderen er for Danmarksmester 2019. Blot Jørgen. Oh,
Og vinderen af Danmarksmesterskabet 2019 blev Blåtringe. Inden vi går til sidste kamp, kamp nummer 21, vil jeg godt tænke mig at sige, at der er nogle pokaler, der skal deles ud efterfølgende. Det ville være rigtig rart, hvis folk havde lyst til at blive, se det og give en hånd med. Tak.
vinder, Danmarksmester 2019, er Rødt Hjørne.